at det var fedt at være så meget sammen med mor og far. Ja. Og det er jo også... Ja, det må det godt. Det må det godt. Det må det godt. Vil du lige finde det til? Ja. Men jeg synes, vi prøver så vidt muligt at sådan vende hovedet og sige, hvad trækker vi så ud af det positive ved det? Og det er der jo heldigvis også en masse, man kan. Så det er jo et eller andet sted med at sådan suge lidt til sig, hvad andre gør, og ja, få nogle gode idéer samtidig med, at man selv prøver at opfinde, hvad der fungerer for en selv. Merete Jensen og Team Holvart forsøger lige nu at få en ny hverdag til at hænge sammen. Med børnehaver og arbejdspladser lukket ned, må den lille familie tænke kreativt for at skabe en rutine for alle medlemmer af familien. For mig der forsøger jeg, og det gjorde jeg egentlig fra dag 1 af, fordi jeg tænkte, at det her kommer til at tage lang tid, at lave en struktur for børnene, så vi laver samling hver morgen kl. 9, og så mødes vi omkring, jeg har lavet sådan en struktur, der hedder, vi har et spil, der hedder Vildkatten, som er et børnespil, og i det Vildkatten, der er sådan nogle brikker, som man kan, hvor man trækker nogle brikker fra den her kasse, hvor der for eksempel i dag har der været et får på. Hvor en ko, og der har været is, og der har været en kage, og der har været en tennisbold. Og så stykker jeg egentlig dagen sammen ud fra hvad de trækker. Og så gør vi jo det hver dag, hvor vi er sådan lidt en struktur, vi synger kl. 5. Og det har været sådan lidt en struktur også for vores dag hver dag. Det, når Tim han har fri kl. 4, så begynder vi bare at gøre børnene klar til, at vi går udenfor. Og så enten går vi ud på taget, eller så går vi ud på vores terrasse, og så har vi fundet en sang, vi synger. For Merete Jensen og Tim Holvart er særlig én ting vigtig lige nu. Det er at se positivt på tingene og sætte pris på, hvad man har. Hvis indtil videre, så prøver vi så vidt muligt. Og ikke at sige, at man ikke ind imellem sidder og siger. Altså, bliver lidt kedelig, men hvor man sammen hele tiden, for børnens skyld, så vender vi det til det positive. Så siger vi, at vi skal simpelthen have det bedste ud af den her. Tiden kommer ikke tilbage til det. Og måske er det faktisk en fremtid, vi skal se rigtig meget frem til, at det er på den her måde i lang tid måske. Ja, så er vi godt klar over, at vi er i en utrolig fattig situation. Vi er taknemmelige for at vi har et sted at bo, og vi er raske. Vi ved godt, at vi har det meget, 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 meget bedre end mange, mange andre. Så vi, der kommer ikke, nogen klager eller brug på krisehjælp eller noget som helst herfra.